2026, 2027, 2028, 2029. Det vi laver den her weekend kalder vi en fremtidsfestival. And remember, as author Dan DeLillo says, longing on a large scale makes history. 2030. We will travel together to 2030, to the 2030 that was the result of us doing absolutely everything we could have possibly done. Get your bearings, let your home come into view. What can you see from your window? Hvad nu hvis vi forestillede os, at vi rent faktisk tog hånd om klima- og biodiversitetskrisen, og så mobiliserede vores politiske og økonomiske muskler i retning af at lave den form for omstilling, som vi ved, vi har brug for. Hvordan kunne byen så se ud? Hvis vi spørger ind til vores dybeste længsler, så kan vi måske også begynde at ændre nogle ting. For der bor ofte de samme svar inde i os, og de samme længsler. Og det synes jeg er helt vildt interessant. Altså at vi egentlig går og længes efter det samme, men vi gør noget helt andet. Så hvis vi nu begynder at snakke om, hvad var det, vi alle sammen gerne ville, og så begynder at gå derhen i stedet for, så man får sådan en eller anden form for pejlemærke, et fyrtårn, man kan styre efter sig. Welcome, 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 ladies and gentlemen, to the Donut Economics Big Top in Copenhagen City Hall. My name is Kate Raworth. I am a donut economist by day, a ringmaster by night. So, we're in the battle for the biosphere. Biosphere, big word for the circus. What is the biosphere? The biosphere is the zone of life. It goes 10 kilometers high, right up to where the highest vulture soars. And it goes 10 kilometers deep, right down to the bottom of the Mariana Trench. So that's 20 kilometers. So thin, so delicate, almost like a bubble. Jeg er glad for, at jeg fulgte en indskydelse og tog med på rejsen. I forhold til forskning, der skriver jo tit, at der skal være co-creation. Og det var rigtig spændende at være med på sådan en lidt advanced co-creation. Fordi det har givet perspektiv i det aspekt af forskningen. Der var ingen, der ligesom sagde, at vi manglede viden. Det var mere et spørgsmål om, hvordan vi nu gjorde noget ved det.